Hej, jeg hedder Michael Jonsen. Jeg vil gerne vise dig, hvordan du med din iPhone eller en som helst anden smartphone faktisk kan lave videooptagelser og bruge dem professionelt i markedsføring af din virksomhed. I mit firma Clickfilm der laver jeg til daglig film for virksomheder, og så har jeg lært folk selv at lave film i online-kurset Filmskole for Selvstændige. Nu har jeg lavet et helt nyt kursus, der hedder, ja, iPhone Film for Virksomheder, og det har jeg gjort, fordi jeg gennem de sidste år har oplevet en stigende interesse fra flere marketingchefer her i Danmark for selv at kunne lave optagelser af eksempel en messesituation, eller et kundeinterview, eller en medarbejderpræsentation, og så bruge det ude i deres netværk på LinkedIn eller Facebook, eller måske på siden også, eller til at sende ud til kunder. Og det er en rigtig god idé, for i sådan en telefon, der sidder der et kamera, der kan meget mere end at lave feriefilm. Det vigtigste, det er, at du lærer, hvordan du laver optagelser, der ser professionelt ud. Det viser dig i kurset. Du skal for fx aldrig nogensinde filme på højkant, men vende kameraet sådan her, så det matcher billedrammen i den færdige film. Jeg viser dig også, hvordan du får fat i og bruger sådan en lille dims her. Den er fantastisk. Den hedder en grip mount. Og den gør, at du kan sætte din telefon på et kamerastativ, og pludselig har du noget, der minder om et professionelt kamera. Fordi telefonen den er faktisk rigtig god med sit kamera. Kurset det er ganske gratis og består af seks videoer, hvor jeg viser dig alt det, du skal vide for at lave den perfekte tekniske optagelse. Men jeg giver dig også en hel masse input til indholdet af din film, altså idéer til, hvad for nogle film du kan lave. Det eneste, du skal gøre nu, det er, at du skal skrive dit navn og e-mail op i feltet her nedenunder. Så får du med det samme adgang til alle videoerne og kan gå i gang med det samme. God fornøjelse.